Tag bare plads. Yes. Ja, du starter bare, når du føler dig klar. Alright, så jeg skulle nu svare på, hvorfor folk vandrede til byerne, med andre ord urbanisering. Og det var jo fordi, at det var inde omkring byerne, at fabrikkerne lå, og derfor også de steder, hvor der var de bedste arbejdsmuligheder. Ja, og hvilke arbejdsklasser mener du, der kom ud af det? Det blev så arbejderklassen og kapitalisterne. Okay, og så er jeg jo nået til spørgsmål 2, som handler om den økonomiske liberalismes teorier og den økonomiske udvikling under den her tid. Og inden liberalismen, der menes det, at landets økonomi var bedst styret af staten, der støttede og beskyttede landets handel. Og Adam Smith han påstod, at det var bedre med et frit marked, hvor alle kunne konkurrere på lige fod, da det dermed øgede effektiviteten. Okay, på hvilken måde imødekommer den her økonomiske liberalisme fabriksejernes interesser? Ja, altså fordi at hvis der er fri konkurrence på markedet, så kan de jo for alvor konkurrere, og de kan sænke priserne, og på den måde ligesom tjene nogle flere penge. Hvorfor spillede kvinder og børn en vigtig rolle i produktionen? Jo, men altså, kvinder og børn kan man sige helt overordnet var jo en billig arbejdskraft, så på den måde var det jo en god arbejdskraft at bruge. Og så rent praktisk, så var børn jo også bare en mindre størrelse, så det ligesom var nemmere for dem at komme ned i minerne og rengøre skorsten og den slags. Nå, jamen så er vi færdige. Du må gerne gå ud, så snakker vi lige lidt. Alright. Altså, jeg synes, hun går sådan rimelig hurtigt ind over spørgsmålene. Ja, men altså, det vækker ret. Hun er rigtig hurtig over spørgsmålet. Hun går ikke i dybden med spørgsmålene og besvarer det egentlig bare overfladisk. Så er vi enige om en karakter? Ja. Siger du karakter? Ja, vi har valgt at give dig 0,2, og det har vi på grundlag af, at du kommer ikke rigtig i dybden med dine spørgsmål. Du kommer rigtig hurtigt over dem, og du er nødt til at gå mere i dybden, hvis du skal komme længere op. Screw this! Soy el fuego que arde